rigtig hyggeligt og samarbejdsmæssigt. Ja, ja, spændende. Musik, spille musik sammen, ja, og hygge sig. Men altså, ja, altså, jeg har allerede lært rigtig meget, så jeg kun har været her i går, og så lidt af i dag. Ja. Og jeg synes også, det har været sådan et meget spændende forløb allerede. Og vi har også lært sådan at skrive eller lave sange sammen og lytte til hinanden og sådan. Altså ja, så man er sådan lidt mere sammen med andre også, ja, end bare for eksempel bare sidde, ja, i et lokal med sin musiklærer og bare, ja, lære noget. Ja, altså også her, der kan man ligesom selv, der er man selv med til at finde på noget, hvor mod sådan. Når man spiller sammen, så får man mere sådan stykker som man, og noder, som man skal spille efter, men her der skal man improvisere og spille sammen og sådan noget. Ja. Så det er meget hyggeligt. Ja. Altså man lærer ting på forskellige måder, for eksempel til klaver, så lærer man for eksempel sange, præcis sange, og den her jazzcamp, der lærer man så at improvisere og lytte til hinanden. Ja. På en helt anden måde, end man gør, når det er, man er til læring og lærer noget.